Velkommen til den her video. Så ja, i den her video skal jeg lave noget spændende, som jeg faktisk har lovet nogen af at lave den her video. På grund af i går lagde jeg en video op med, at man skulle stille mig nogle spørgsmål og nogle udfordringer. Men i den her video vil jeg svare på spørgsmålene, men i en anden video, der snart kommer, så er det udfordringer, I kan skrive ned i kommentaren på min anden video. Så ja, og jeg er lige kommet hjem, eller ikke lige, men sådan, jeg har været til ridning, jeg har stadig hovedbukser på, så ja, og så har jeg sådan mine nye klipklapper på, så ja, for Adidas, så ja, jeg har bare fået nye klipklapper, så ja, og så har jeg lige spist, så ja, men skal vi ikke bare lige komme i gang med at svare på de her spørgsmål? Ja, måske skal jeg lige logge ind på min telefon først. Ja. Og det er lang tid siden, jeg har lavet sådan en her video, hvor jeg snakker. Jeg laver mest, hvor jeg bare lige filmer noget, og så med musik, så ja. Jeg har bare ikke lige haft tid til at lave sådan en snakkevideo, men det har jeg nu. Så ja. Så nu går jeg bare lige ind og finder den. Så ja. Og det var den her, jeg lavede. Ja. Og der står 17 kommentarer. Men nu svarer jeg bare lige på de der spørgsmål. Okay, der er for eksempel en her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg ved ikke lige, om I kan se det. Så ja, der står her. Hvor gammel er du, og hvad hedder du, og hvad for en dato er du fødselsdag? Okay, jeg kan svare på, hvor gammel jeg er. Jeg er 14 år, og jeg hedder Nadia, som man kan se på min YouTube-navn. Så ja. Og jeg har fødselsdag den 31. marts, så det er bare vildt fedt. Okay, så er der en, der har spurgt mig, om jeg kan sige... Kan du sige... Nå, jeg skal lige vise kommentaren. Der. Den øverste. Og det er for Silje. Så ja, og du må lige undskylde, at jeg lige sagde dit navn. Sådan. Så ja, I kan lige læse navnet her. Eller sådan dit navn. Ja. Jeg undskylder ikke lige sagde det, men nu kan jeg bare lige se det. Nå. Jeg slukker lige... Så er det for hende her, Silje her, og hun virker som en sød pige. Og du må lige, hvis du ser den her video, så må du lige undskylde, at jeg ikke lige kan få det op på skærmen, men det er på grund af, jeg er ikke sådan helt sådan lige, sådan ved sådan, hvordan man gør, så ja. Men jeg har bare fået den her kommentar, virkelig sød kommentar. Ja. Ja. Den nedunder, den er vældig sød, men det er den her også. Okay, der står, kan du sige 5 flade flødeboller på et flat flødebollefad fra farmor Fima? Udtaler det rigtigt, Fima? Så det er en virkelig sød kommentar, synes jeg også. Så ja, nu vil jeg lige prøve at sige det. 5 flødeboller på et flat flødebollefad. Ja, jeg tror, det lyder ikke lige helt rigtigt. Det kan jeg nogenlunde ikke, men det er en virkelig sød kommentar. Så ja, og så har jeg fået sådan her sød kommentar også hernede, der står, jeg ikke lige se det, der står bare, den her for Silje. Elsker dine videoer. Tusind tak, fordi du elsker mine videoer, og det gør mig rigtig glad, siger jeg. Og gå lige ind og abonner hende, siger jeg. Hun hedder Silje, og så noget andet. Og også lige gå ind og abonner den her person. Så hun. Siger jeg. Okay, næste spørgsmål. Og så er det bare... den? Nej.
Så er det bare den her kommentar. Så ja, der står, du er også dansker. Ja, jeg er dansker, siger jeg. Det er jeg. Og så er der en, der har skrevet, og det er Christina, så please gå ind og følge hende, eller abonner hende. Så ja, og jeg har lige tænkt mig, så når jeg lige abonneret på dig. Så, ja. Og vent lige, jeg går lige ind og abonner på andre. Måske skulle jeg også lige gøre det. Ja, jeg må lige undskylde, jeg skal lige ind og abonner på sådan. Nå, hvad er jeg også på jer? Okay, videre. Så er der en, der har skrevet hello. Men hello til dig. Og det er den her person. Så ja. Med sådan en video. Og så gå ind og abonner på den her person. Jeg abonnerer også lige. Okay. Og så er der bare tre, der har skrevet Danmark, Danmark og Danmark. Ja, jeg kommer fra Danmark. Så ja, jeg kommer fra Danmark. Og så er der bare en, der har skrevet hej, men hej til dig. Og den person må jeg også gerne følge. Så ja, følger jeg også lige personen, så I kan se, at jeg følger personen. Så ja. Men jeg tror faktisk bare, at det var sådan alle de spørgsmål, jeg har fået. Og så har jeg bare fået nogle udfordringer. Så ja. Men jeg kan i hvert fald sige, at en udfordring, det er af at hoppe ud for et fly, altså hoppe ud foran i faldskærm. Men jeg kan godt sige, at det der med fly og faldskærm, det kommer nok ikke lige til at ske. Så det er ikke fordi din idé er lort eller den skidt, men jeg tror ikke lige frem, jeg kommer til at hoppe ud for en fly. Jeg kender ikke nogen, der sådan har det. Sådan. Men det var faktisk sådan okay idé. Og nej, jeg har ikke højt og skræk, hvis der er nogen, der vil vide det. Og jeg har aldrig været oppe at flyve før, så det er nok også det, der lidt tæller. Så ja. Men så vil jeg også bare lige sige tusind tak til alle dem, der abonnerer på mig. Jeg har fået 47 abonnenter her. Jeg har fået 47 abonnenter, så det er jeg rigtig glad for. Tusind tak for det. Så ja. Men det var faktisk bare lidt alt for den her video. Men der skal nok snart komme nogle flere af de her slags videoer. Jeg tror, at den næste video, den her, det er nok et Shein-haul. For jeg har bestilt tre ting for Shein, som der snart kommer hjem enten i morgen eller på fredag. Og det glæder mig så meget til. Så laver jeg bare et mini Shein-haul med tre ting. Så ja. Men det var bare alt for den her video. Husk at abonnere og like, så vil jeg blive rigtig glad. Tak fordi du så med.